Jeg har lavet en bunke custom Fortnite-baner, som jeg skal jorde dig i, Maria. Det kommer ikke til at ske overhovedet. Hvad mener du? Bærs, der står noget, som vi har stjålet fra vores forældre, som virkelig ikke må gå i stykker. Nej, og vinderen får faktisk lov til at smadre enten min mors dyrebare skål eller Sikkes mors fine champagneglas. Første challenge, vi skal lave, Maria, det er en god gammeldags standoff. Der er en deagle her til os begge to. Vi har 100 HP. Vi skal gå hele vejen herned. Boop. Og når vi rammer enden, du må ikke løbe. Nej, okay. Og du skal stille dig imellem her. Når der kommer en random lyd i rummet, så må vi vende os om. Og så er det den, der først snakker hinanden, der har vundet. Okay? Okay, det lyder sjovt. Okay, jeg er klar. Okay, begynd at gå. Et nul til mig. Hvad betyder det? Det betyder, at jeg skal til at vinde nu, fordi den der skål der, min mor. Vi skal hen til challenge nummer 2. Det er sjovt nok det store tal. Jeg er på vej. Inde i boksen her, Maria, der ligger nemlig et ukendt antal våben. Young Producer har sørget for at droppe en masse våben derinde. Det vi skal nu er se, om vi kan gætte, hvor mange der er derinde. Den er også der kommer tættest på det antal, der er droppet, har vundet. Er der noget mellem en 0 til et eller andet? Nej, det er der ikke. Det tror jeg ikke. Nå, men vi må ikke engang gå derind og kigge. Nej, nej. Så det er bare herudfra. Du skal bare sige et random tal. Jamen altså, jeg har godt tal. Ja, jeg har tal. Okay. Er du klar? Nej, jo, jeg tager det, jeg tænkte på. Jeg siger 3, 2, 1 nu. Og så da. Okay. 3, 2, 1 nu. 15! Okay, vi skal da tælle. Altså, jeg siger 15. Jeg sagde 17. Okay, vi går ind og kigger nu. Er der 0? Der er 0! Nej! Hvem vil du have med? Jeg vinder så! Challenge nummer 3, Maria. Foran dig her, der er der to kister med sugekopgranater i. Ja. Det, der kommer til at ske, det er, at vi skal se, hvem os to, der kan nakke flest vægge. Altså den, der først nakker alle sine vægge, har vundet. Er du klar? Ja. Jeg kunne kigge over til dig. Jamen, jeg kigger heller ikke over. Jeg er ligeglad med dig, Sid. Ja, de vil nødt til at sige, hvem der vinder. Nej, du, ja, det ligner flere, men vil du hurtigere end mig? Jeg har ikke flere! Jeg er færdig, jeg er færdig! Nej! Sådan har jeg det slet ikke. Lad være. Ej, Sigge, nu stop. Tag dig sammen nu. Lad være. Okay, vi skal videre til nummer 4 nu. Nej, jo, jeg hader den her, men... Maria elsker den her, fordi det, vi skal nu... Udover at smadre din skål snart. Ej, nej. Og det har jeg ikke engang sagt endnu. Taberen skal ringe til sin mor, imens den bliver smadret. Det vi skal her, det er, at vi har fået en masse impulsgranater. Og det er sådan rimelig logic, fordi at du skal bare berøre det der skilt, der hedder hehe, du er varm. Okay, 1-2 ord nu. Jeg har en plan her. Ja, kom. Gå nu væk, Sigge. Hvor er du rodet hen? Du står derovre din rotte, ærligt. Hold lige, jeg har fået noget bedre kendt til. Okay, jeg får en nu, Sigge. Hvor? Jeg kan ikke engang se dig, Sigge. Jeg er bag dig. Nej! Ja! Jeg er seriøs en maskine. Jeg er med dig. Nej, du slog mig ned! Ja, jeg gjorde. Du klarer den! Ja, jeg vinder! Men kan du fortælle mig, hvad der står? Vi har vel et point til, at du får slået din mor som vandeglæs. Næste challenge, Maria, det er, at vi får altså 30 sekunder til at kigge ind i rummet. Husk alt, hvad du kan. Efterfølgende, så starter du, fordi du er bagud. Den, der først siger en ting, der ikke er i rummet, har tabt. Ja, så det bliver sådan, du gætter, jeg gætter. Okay, jeg er klar. Billine, den når man er i bil. Jeg går ind nu. Du går bare ind? Okay, tiden er startet nu. 30 sekunder. Okay, der er godt nok mange ting her. Du starter med at sige en ting, der er derinde. Sådan et spor til et tog. Jeg siger et WC-skur. En maleri. Jeg siger et livsskilt. Udgangs, exit. Ja. Mm. Den der fisk, der hænger på væggen. Jeg siger en svamp. Okay, jeg siger halmballer, eller sådan en halm. Græskar. Okay, en bil. Jeg siger en tynde lavet af træ. Lanterne. Ja, en tynde lavet af metal. Ej, jeg er sådan, ja. Det er der, hvor jeg siger det. Men jeg var lidt travlt. Jeg ved ikke, om jeg kan huske mere. Hvad har Mika sagt? Okay, men der er en sten. Har jeg ikke sagt, at der er en sten? Nej, du har
Jeg kan ikke huske flere, så du må ikke kunne flere. Jeg kan ikke huske flere. Der er et flag, der er et flag, der er et flag. Nej, der er ikke. Der er et flag. Ja! Der er et bord. Er det rigtigt? Der er et bord. Er der et bord? Ja! Okay, jeg har ingen det. Jeg gælder. Okay, jeg gælder. En and. Jeg gælder på, at en anden. Er der en anden? Nej! Ved du hvad? Jeg gælder på, at de der champagne, der snart bliver smadret. Nu kommer vi op et sted, hvor der er fuld af is. Okay? Den, der først slår hinanden ud over. Så hvis jeg slår dig ud over, hvad så? Det kommer ikke til at ske. Skal vi lave den til bedste tre? Er du klar? Jeg ved ikke, at du er klar. Ej. Det kan jeg ikke overskue, det her. Nej! Nej! Ja! Hvorfor hopper du? Ja, kom. Er du klar? Wow, du var tæt på at røge ud, no joke! Altså, du lukker dig selv inden herovre. Ej, jeg vil røge ud. Ja, du gjorde. Ej! Altså, Sigge. Jeg kan høre din mor i min øresnegle, når hun skælder dig. Det er så spændende der. Hvorfor er der ikke noget ud lige pludselig? Hvad sker der? Du rører dig. Hvad rører du ikke ud? Hvor er det dødt ikke der? Ja! Ja! Jeg skal ringe til din mor om det. Nej, det er så lige nu. Ja, ja, men bare vent. Jeg Den er sygt svær også. Den giver ingen mening. Fordi vi får nogle forskellige granater. Du kan selv bestemme, hvilken granater du tager. Om du har lyst til at tage sugekop, whatever, you name it. Så står man på hver sin side. Og så gælder det om at bare nakke hinanden først med en net. Må man ikke bevæge sig? Nej, du vælger en brik. Okay. Du vælger en brik, og du må ikke kigge. Du må ikke kigge på min skærm. Så siden, når du har valgt en brik. Vi bliver nødt til at vende vores skærm om. Jeg bliver nødt til at vende min skærm den her vej. Den der tager på det her. Det dør. Men du starter. Okay, jeg starter, ja. Ja, du starter. Okay. Står du stille? Må man ikke bevæge sig? Nej, du må ikke bevæge dig. Jamen i sin egen bræk må man godt, eller hvad? Nej, du må ikke bevæge dig. Kom nu. Jeg føler, jeg rammer. Altså, gør jeg ikke det? Har jeg ramt dig endnu? Ej, Mika, jeg kan se dig! Du var en kæs! Ej! Ej, det er farligt, det her. Det er farligt. Det skal I ikke gøre der. Det skal I ikke gøre derhjemme, det her. Wow, det skal I virkelig ikke. Ja, men du er heldig. Marias mor tager telefonen, fordi hun åbenbart er på arbejde. Det er heldigt. Hvis du ser det her, Marias mor, så er det her den bedste følelse i verden. Ej, Sigge. Hej, mor. Hej, Maria. Jeg kom til den der sildeskål, vi har derhjemme, ikke? Altså, den sildeskål, som vi har arvet af oldemor, eller hvad? Ja, den har jeg bare kommet til at låne til en video. Nu er den gået lidt i stykker. Altså, hvad siger du, at du har gjort? Har du ødelagt oldemors sildeskål? Ej, jeg er virkelig undskyld, mor. Jeg laver den, og så kommer jeg hjem med den, ikke? Ja, Maria, det har jeg set før, når du laver ting. Det bliver bare så grimt. Ej.